Hej med jer, folkens, og velkommen tilbage her til vores Rome Rise of the Republic. I vores Wars of the Gods mod. Det er altid lidt svært at sige alle tingene på en gang, og det er som sagt ikke altid, det lykkes at gøre det rigtigt. Sidste gang, jamen, der fes vi igennem hele kortet. Vi var inde i Sabina, vi var i Umbria, vi fes helt herop til settlementet i Satinium. Vi fes helt herover til settlementet, der gemmer sig herinde, der hedder Sioni, Senna. Og så fes vi helt herover i Firnum, og vi var også nede i Pennaeusnum. Ja, whatever. Og hvis vi lige hopper ud på kortet igen, så er vi rigtig godt på vej, og vi tjener rimelig gode penge. Økonomien blomstrer, og der er glæde næsten alle steder i hele landet. Vi kunne godt bruge nogle flere penge på de her damer her, som er rigtig gode. Lige nu har de været på mission, så de kan ikke gå på flere missioner. Du har Wealth for Taxable Province. Hvad har du egentlig? Du har en Gravitas og Authority Influence Party Political. Damen der, hun har Public, okay. Så det, jeg vil prøve her, folkens, i stedet for, at vi laver det gamle standard halvtimesformat, hvor jeg bare optager cirka en time, og så klipper jeg lidt i det, så vil jeg prøve at nå lidt længere i kampagnen i dag. Så jeg kommer til at spille over måske en 2-3 timer her, og så vil I altså se kun cirka en halv time af det, som jeg highlighter. Det er det format, vi prøver at lave fremover. Så vi når lidt længere i kampagnerne, så vores kampagner ikke trækker lidt for langt ud. Er det det, I ønsker i fremtiden? Jamen, så er det altså det, I skal hoppe til tasterne nu, ned under videoen. Fortæl mig om, hvilket format I ønsker jer, eller bedst kan lide, er det nok det nærmere ordsprog her. Foretrækker I, hvor at I bare ser nogenlunde en time ad gangen, hvor jeg så har klippet ned til en halv, eller kunne I godt tænke jer, at videoerne var stadig samme længde, men der skete mere, vi nåede længere, og så det er altså en 2-3 timer, der er blevet klippet ned til en halv time. Skriv i kommentarfeltet, hvad I helst ser i fremtiden. Nok om det. Lad os hoppe videre her i vores kampagne. Vi har jo Imperius Exitus her, som står her og bare lige defender med skraldeherren her. De har intet spændende. Og så havde vi altså herop Fortis Exitus, som vi så småt skal begynde at finde ud af. Er vi egentlig i krig med nogen? Nix er svaret. Vi kunne jo godt angribe de her Satones her, som alligevel er nogle numser. Og vi er ikke rigtig gode venner med dem. Men lad os lige vente, til det bliver, sommer. Når det bliver sommer, så kan vi lige angribe. Og her, der har vi altså lige generalen. Han er steget level. Furious Medilius. Vi skal lige sikre os, at Camillus, han lever stadigvæk. Furious Medilius. Who the hell are you? Furious Medilius. Furious. Ja. Ja. Hvem er du? Du må være Elfurius Medilius, og Elfurius Medilius, det er så ham der, Lucius. Hvorfor har han den hjelm på der, og en anden hjelm på herude? Det havde han så. Okay, jeg havde bare ikke lige. Okay, ikke noget. Glem, hvad jeg sagde. Du hører, hvad jeg tænkte. Det er fordi, det er ham her, der også hedder Medilius. Vi har en veteran, der åbenbart også hedder et eller andet. Spændende. Okay. My bad. Skulle han være 10 main campaign movement? Det for agent. Det er lidt lige meget. Vi kunne give mere defense til alle vores soldater. Det gør vi. Vi giver Centurion, sådan så han altså er en del af hæren og står og siger, march forward, go into battle. Og hernede, der bliver der højst sandsynligt en lille Rebellius, og det er altså Furious, hvad hedder han nu? Furious Camillus selv, der står her, klar til at rykke frem. Og Fett og Tarni, de står hernede på kanten og kigger på os. Jeg tror, det ender med, at vi bygger endnu en skralde her, sætter herinde lige så snart byen her er blevet bygget op, og så rykker vi ud med Sacramentor Exhibitus og ned og angriber de mørkebrune hernede, der hedder Hadriatorier. Næh, hvad hed de? Ferenti. Godt, lad os give turen videre. Der sker ikke så meget her. Men det gjorde du så alligevel, fordi... Men vi gav bare turen videre. Great agreement dissolved. The trade with the Marzipanians is no longer possible. Return for mission. Increase in rank. Holy crabos. Everybody's the level.
lad os se her. Hvad skal du gøre? Du skal reduce attribute seal, authority, taxes when deployed, convert, increase natural conversion. Han er en orator. Hvor står du henne lige nu? Du er i gang der. Kan du ikke lige bevæge dig heroppe? Du skal ned og konvertere den, den provins dernede. Og så steg selve den rigtige Lucius still level. Og han var en, den er altså meget nice, den der 10% armor til alle enheder, 10% melee skill for alle enheder, og 50 armor til alle enheder. Den er crazy. Jeg tror, vi går efter den, så han er full quartermaster. Han bliver en camp administrator, så stiller vi os ved broen. Så bliver I sure. Det er fint. Giver vi jer en bygning, der gør jer mere glade. Og så går vi lige herind. Så siger vi dig. Gods of the afterlife, spare my... Beklager ord på dig. Så går vi fremad. Og så rykker vi herop. Og den siger, den vi ikke kan vinde. Det er helt fint. Build them walls. Continue siege. Han kommer efter os. Og kommer han ud af sin base, så er det helt fint. Så skal vi ikke bekymre os af det. Vi vil gerne have fat i hans Arminium her, som er den by, vi normalt har i den rigtige kampagne. Og så er der altså Kasana, som ligger næste gang også, som er en anden faction, vi skal klare krig på. Men vi tager dem der. Og hernede i bunden, der kunne vi godt rykke ud med Camillus. Jeg tror, vi venter lidt. Ham, der han har rykket sig, som sagt, han skal herned og sprede glæde. To ture endnu, før vi kan rykke med ham. Vi skal have den her, der står. Hvorfor kan jeg ikke selekte den her? Danicus Maximus, som har en rimelig god armé her. Du kunne godt bruge dem her hernede. Er vi gode venner med dem? Hvis vi erklærer krig på jer, hvem er I venner med? I trader ikke med nogen, og I krig med Neopolis. Og hvor stærke er de? De er overhovedet ikke stærke, whatsoever. Den her provins, Impolis Exitus, ryk herover. Bare lige for at sikre os, at der måske ikke lige dukker nogen op med det pap herren her, så vi bare lige stopper dem. Skal vi expande i flere retninger? Det tror jeg, vi skal. Come then, speak. We fear no one. We are Rome. Danicus. Stiller dig der. Han har en her hernede. Rom er i gode hænder. De er gode. Der er ikke noget der. Sådanne der. A criminal gang is running rampant, bringing chaos to the masters of streets of Rome. However, dealing with the problem is not as simple as the first appear, as the gang rumored on to be under the protection of the patrician from the prominent gens. And thus beyond the law, the plebs are in great distress and threaten Cicero. Use force. Increase in rank. Marcus something something. Så deployer du din administration. Vi siger lige ham lidt mere. The days are numbered. Du tager lige Agony. Oh, Agony. Auto resolve den der. High chances. Normally occupy. In traditions i hans her. Danicus herren har nu fået lov til at få moral til alle units. Og jeg tror, vi prøver at give dig den der Danicus, så du er mere defender end noget andet. Så fordi I har nogle special units i den her, så spammer vi lige de her sort enheder her. Skulle vi måske gå efter tre heste? Burde nok gå efter noget nogle skirmishers, ikke? Mange kan vi rekruttere. Lad os lige prøve at se her. Vi lige deleter dig. Kan vi så rekruttere en til? Ja. Vi kan godt nok rekruttere mange tropper her. Kan vi rekruttere en til? Ah, okay. Det kan vi så ikke. Men det er fint. Og vi havde sådan set faktisk lovet for en eller to episoder siden, at Mads Hall, han ville også gerne have en her opkaldt efter sig. Og det kan du også stadigvæk nå, hvis du ser med, og du ikke har fået en opkaldt efter dig, eller fundet på et navn til en legion her, så er det altså muligt. Her har vi altså Massus Hallus Danicus. Fordi han bad mig om at bare navngive en her efter ham. Jeg håber, det er okay, Mads, at du altså har fået Massus Haldus Danicus. Så vi prøvede at lege lidt med de latinske ord. Selvfølgelig er der ikke noget, der hedder det her, men det er bare lidt sjovt.
Så du står der nu, er klar med at rekruttere nogle forholdsvis hurtige mænd. Grunden til, at du ikke får de vildeste tropper, det er fordi, at den general, jeg har givet dig, han gav public order på turn i provinces, så han er rigtig god at have stående bare i byerne. Så du bliver, du bliver sådan en hjemmeværnslegion. Og hvis det selvfølgelig ikke er det, du ønsker, så skriv det lige til mig i chatten, så prøver vi at se, om vi kan rette lidt op på det. Vi kan altid rykke rundt på tingene. Jeg skal lige se her. Hvad skal vi have for at få lov til at hyre spionen? Vi skal have den der. Neighbors to rank of spies. Så kunne vi jo lige så godt gå efter den her og den vej ned. Den der til gengæld er rigtig nice. Okay, vi går den vej der. Marcus Fossus. Skal du have mere af den der, eller skal du... Vi går efter Centurion. Pulu, single formation! Kommer de efter os? De kommer ud efter os her, og jeg er sikker på, at vi sagtens kan banke dem, fordi mange af hans mænd er tribeless. Tribeless warriors. Han har nogle enkle tropper her, jeg måske ikke tror, vi kan vinde over. Vi laver lige en quick save, den sidder deroppe. Vi skal lige vende os til det fra Shogun, der sidder den hernede. Lad os hoppe ind på slagmarken, folkens. Hvor godt vi kan tæve de her dudes her. Let's go. Her kommer fjenden, og I kan se her, at der er ikke ret meget armor på de her gutter her. Mange af dem er very light, og lige nogle light spearmen herude. Det er de eneste med tøj på. Ellers så er det ligesom i det gamle Rome 1, hvor at alle gallerne kun har bukser på. Helt fantastisk. I have devoted myself to the service of Mars. I have made sacrifices both in my life and to the gods, but I regret nothing. It is my honor and my fate to fight for Rome. Brace for impact. Det er light calf. Jeg går ikke ud fra, at det gør så meget. Ah, vi mistede faktisk en del på light calf charge. Men jeg går ikke ud fra, at det er så meget. Gider du ikke godt blive ved med at være suppressed? Bare til det der calf der, det lige banker os lidt. Lad os lige ændre det. Vi skal også til at skynde os lidt her. Vi får ændret det her ret hurtigt her. Så er der lige sandwich her. Ind i ryggen på fanatikerne. Der flyver der med nøgne mennesker. Og så skal vi lige ud igen her med alt kavet, fordi at nu kommer der spearmans. Så get going. Så er der sandwich party lige om lidt. Så er det nu. Let's go. Massive route in a few seconds. Lad os hoppe herned. Kom så, Kev. Vi skal holde vores inde med vores egen skirmishers her. Men I kan se her, det løber alle sammen. Og så kan vi lige gøre sådan her og line op til den næste linje. Move forward. Jeg er klar til at gå i hoplite wall. Bare ryk frem. Tab the brunt force. I har det bedste skjold. Det er helt fint, I tager skade. Blight wall. Squishy time incoming. Let's go. Squishy, squishy time. Here comes the cavalry charge. De vil i hvert fald ikke være med mere. Og I kan se her, hvor nemt det var. Og vi rider selvfølgelig det hele ned, når vi kan. Sådan der. Light troops.
is no match. Jeg rider resten ned, som vi plejer, og vender tilbage til jer. Og han fik fisk. Lad os release dem. Bare fordi vi kan. Vi får lidt penge, selvom ikke vi mangler ikke penge, men... Og så kommer han her. Jeg tænkte nok, han ville angribe os. Men det er ikke det smarteste, han har valgt at gøre. Vi har taget den provins her, hvor vi har de her Centauriers, som var Agni. Han kommer og angriber os her med den her pap her. Der er ingen grund til, vi kæmper den her, folkens. Vi går bare i protective stance. 4% overlever, resten dør af hans mænd. Lad os bare... kill him. Og så angriber han med en suicide army hernede. Jamen, det er da flot. Det er da meget flot. Og så angriber han igen. Hvad nu, hvis du havde combined din hær, sådan i stedet for at komme en efter en? Har det så ikke været lidt nemmere for dig? Jeg mistede lige nogle heste her. I Danicus. Ikke noget problem. Jeg tager nogle slaver. Occupy? Conflict of the orders. The troops break up several secret criminal meetings, and the ringleaders are taken to justice. The plebs appear to be pleased from the for the moment, while the partition opposition against you intensifies. Oof. Corruption, tax og loyalty minus. Men the plebs, det vigtigste er, at folket kan lide os. Så er vi ligeglade med resten. Factions destroyed. Hvor meget mangler du heroppe? Du mangler bare den der ene trop. Skal vi ikke lige prøve at kigge, om han har noget herinde nu, der kan stoppe os? Det har han ikke. Auto-resolve den her. Angrib. Occupado. Amplifier til Latin Culture. Ikke en dum idé. Practice Field. Ascensi. Riv ned. Oh, someone gained another level. Gaius. Centurion. Endnu en suicide army. Riot at the capital. A riot has started in your capital. You suspect that it was instigated by one of the other political parties. How do you react? Crush the riot. Nej, vi accuse in private. Kan vi ikke undersøge det i stedet for? Accuse in private. Conflict of the orders. A rumor has on the streets that claims that soon there won't be any grain at all in Rome. Just how will the masses been fed then? The plebs are disturbed by this prospect and the spirit of this got it, yeah, waited out. Dispel the rumor with a speech. Give out food. I'm gonna give out the food. Oh, military traditions. High chances of succession civil war. There's now a high chance of civil war breaking out at each turn. 26. Hvem er det, der er sur? Det er ikke så godt. Vi skal have tropperne hjem. Civil war is on the rise, my friends. We must get back to Rome. Som sagt er der stor chance for, at der kommer en civil war. Det bliver lidt spændende at se, hvor den lander henne. Men jeg kan ikke gøre noget for at stoppe den. Jeg kan ikke gå ind og gøre dem glade. Jeg kan ikke gå ind og sige, at de skal være friendlies eller noget. Desværre er det bare sådan i det her Rise of the Republic, at det er... Det skal ske uanset hvad. Du kan glemme det. Riot in the capital. The accused party is now somewhat worse terms with you that you had lost influence. Okay. Hvad siger den nu? 13%. Okay. So, the risk of civil war has gone down. I kan se, at jeg kan provoke dem. Men jeg kan ikke gøre så meget andet. Kan jeg? Vi kan prøve at se, om vi kan improve relations med... Jeg kan ikke gøre det med ham, fordi han er højere end dig. Okay. Improve relations med... Med ham.
improve relations med ham. Og nu er der lidt mindre chance for, at der er civil war. Men alligevel så rykker vi altså tilbage mod hovedstaden her. Fordi vi skal lige sikre os, at der altså ikke bliver ballade. Vi rykker ham tilbage igen, så der er ikke så meget ballade alligevel, som vi troede, der ville være. Conflict of the orders. Upon giving free meals, the plebs are ecstatic, as they would be at any handout. The plebs, det er altså folket, det er altså de arbejderklassen, alle dem, der bare er i Rom og arbejder i markerne, eller hvad det nu skulle være. Det er the plebs, hvis I ikke vidste. They stuff themselves with bread and and fruits, carrying out as much as they can back to their homes. The partition discussed the scene with mild amusement and not much else. The partitions, det er så de der de rige folk, som sidder lidt højere. Man kunne kalde dem aristokaterne, som de altså hedder lidt senere i vores historie. I hvert fald i Danmark havde vi mange aristokater. Det er de folk med mange penge, som højst sandsynligt er chefer eller bosser eller et eller andet, der har et eller andet firma eller sådan noget i den retning, ikke? Lad os se her, hvad står der så? The politicians seem to be tolerating us. Der er en til loyalty og the happy plebs. Minus corruption, masser af wealth fra dyrene og fra industrien og public order i alle provinser. Det kan jo næsten ikke blive bedre. Så vi har faktisk stoppet vores rebellion endnu mere nu, nede på 7. Vi lader lige Camilles stå i nærheden, fordi vi mistede en enkelt cav unit i den her gruppe, gjorde vi ikke? Lad os få en af dem ind. Native Aquari Horsemans, og de her, de er åbenbart bare light troops, men de er ganske fine. Det er lidt irriterende, at de her damer her ikke stiger level. Jeg ved ikke, om det er en bug her i... altså, de er Matrions, ser det ud til, eller også, at de er slet ikke stede. Hun er rank 1. Jeg forstår ikke, hvorfor at det må være en bug i game her, at... okay. Det er min fejl. Fint. Vi brugte lige lidt penge på det. Det kan jeg sådan set godt leve med. Det er åbenbart en ting, han har tilføjet her i War of the Gods, fordi sådan er det altså ikke normalt i Rome. Når du bruger de her damer, så fungerer det lidt ligesom generalerne eller statesmændsene. Når du bruger dem, så stiger de level. Lige nu er hun godt nok... career stedet level, og vi burde få lov til at få nogle skills, måske. Nu må vi se, der kan være, der kommer nogle trades ind på kontoren. Lad os give turen videre. Vi mangler ikke penge, det er helt sikkert. Okay, de har klaret krig på os. Han sender sin hær i døden. Camillus står klar med sin kæmpe army. De har klaret krig på os, de der noobs der. Det bliver altså en auto-resolve der, folkens. Der er ingen grund til, vi kæmper den. Vi går bare full on attack på ham. Sådan der. Det er din egen skyld. Du skulle ikke have angrebet os, men det gjorde du. Decisive victory. Alle vores enheder er nu rank 7 og 6. We are a monster. Og selve Camillus steg også level til rank 7. Du got wiped out. Skal vi lave slaver? Det er farligt at lave slaver. Nej, vi killer. Hvor mange slaver giver oprør? Men det giver også gode penge. Over tid. Military traditions. Increase in rank. Marcus Furious Camillus. Family annals. Following the death of a relative, this person announced that he was gravely mistreated by him and curse his memory. He vows to pray each day for the deceased body and soul to be tormented in the afterlife. Hvad gik det ud på? Risk 39. Hvad var det for en faction? Det er begge to. Vi kan nok ikke undgå det. Både lidt ned. Det er satan ikke meget. Ja, vi kan sgu nok ikke undgå noget som helst her. Nej. Så det, nu er den 45% chance. Det vi gjorde, det var, at vi altså lukkede... den ene af generalerne, som vi har hyret. Ham, der står i Rom. Massus Hallus Danicus. Og jeg ved ikke, om vi også kan tvinge Imperacutus over. Lad os lige se her. På 100. Er du en Tejse? Nej, han kan ikke en Tejses. Okay. Vi lige se, om vi kan. Vi kommer til at komme i krig med en af dem. Lad os lige prøve at se, om vi kan Tejse ham. Det kunne vi godt. Okay, så de har også joinet vores faction nu.
Han har joined faction, så nu er der 56% chance for, at vi kommer i krig med dem. Og der er ikke så meget at gøre. Det bliver desværre den her provins herop, der kommer i krig med dem. Så det vi gør er, at vi tager Massus Hallus, rykker herned. Godt nok vinter. Det er der ikke så meget at gøre ved. Og mercenaries. Vi har bare alt, hvad vi kan her af pap. Og så går vi i gang med at angribe den by der lige om lidt. Han er på vores side. Vi har fået hygget ham over, sådan, så vi ikke lige fik den her. Det kan være, at der stadig spawner armies. Det plejer der at gøre, når vi nu har Rebellion. Og det er altså på vej. Der er ikke noget, vi kan gøre ved det. Lad os sige, at... Den er altså ret god, den der. Så vi tager dig. Og in case, at shit goes down, så stiller vi dig derop. Og vi havde en partition her. Vi rykker herover. Sætter dig der. Du har ikke en chance for at vinde den der. Men det er fint, du encircler bare den der army. Så det der vil ske er, at det bliver som regel altid, det kan man i hvert fald næsten altid regne med, de provinser, der har den anden farve end den faction, du spiller. Vi spiller de røde, og Vay er de blå, og selvfølgelig Sabina de grønne. Så lige nu står Marcus Furious Camillus her, og den anden her, som altså er de grønne, som vi ikke kan få konverteret over til vores faction, de står altså herinde, Publius Linus Calvus. Det der er det gode, hvis det stadigvæk fungerer sådan i det her mod, jeg ved det ikke, om det er anderledes, hvis jeg kan finde provinsen, jeg prøver at finde herover. Det er, at vi selvfølgelig ikke har givet ham de mest fedeste units. Hvis vi lige gør sådan, og vi så bare spammer dem med Native Warriors. Jeg ved ikke, om det her det er en cheese. Jeg prøver lige nu bare for sjov, så jeg kan cheese AI'en. Og hvis vi kan det, så ser vi på det. Der er to dudes, der er stedet level her. Det er Praetorianen her. Den der. Så vi får mere movement. Den er ret fed, den der atlet der. Og hernede, der er hans stedet level. Og han skal bare endnu en gang være converter til at konvertere provinserne. Og så var der ikke flere, der var stedet level den her tur her. Civil War incoming, I'm pretty sure. 56%. Hvad sker der? Triumph. Okay. Den har vi set før. En general ankommer til Rom, og der er åbenbart party time. A son comes of age, Spurius Furius Camillus. Having developed his skill, this young man is now ready to serve the common good. Political intrigue. Okay. Bandit missing supplies. One of the storehouses has been robbed. The bandits have broken in and stolen large amount of supplies. This province will produce a lot less food this month. Det var så åbenbart de to steder. Marcus Furius Camillus. Fantastisk, det var ham, der var triumph. This man has an unfailing devotion to Rome. He is a true hero. We honor him. Authority of public order. Vi fik ikke en civil war i den her. Okay. Jeg er sikker på, at det er uden problemer inden så længe. Vi skulle da tænke på, inden du angreb os. Alan Stance, ind og tage den by der. Der er intet i den, der kan stoppe os. Og lad os bare få fjernet Antium. Og vi occupier den bare. Der er ikke grund til andet. Vi tjekker lige hen. 59%. Der er intet, vi kan gøre her. Det vi kan gøre er, at vi kan måske tvinge den ene provins, den ene faction her. Og fordi at Civil War er uundgåeligt. Så lad os lige prøve. Jeg skal lige prøve noget. Det her det er en test. Det er så en test. Så... Du er medlem af den grønne familie. Lad os prøve at trykke her, og så provoke dem. A political party, the House of Licini, has seceded from your faction and declared war on you. Political intrigue. Godt. Så det var lidt det, jeg havde tænkt, at der ville ske. Jeg vidste, at det ville ske. Lad os se her. Og han har de enheder der. Det er fint. Vi tager Camillus. Vi var klar på det. Og han siger godt nok her, at vi ikke har en chance for at vinde. Det bestemmer jeg. Lad os gå i gang med at bygge siege engines og stille os her, så vi kan gøre noget. Vi var lidt klar over, at det var det her, der ville ske, og vi var forberedt på det forholdsvis. Som I kan se, så har jeg nu tvunget den her Civil War, nu er vi protected. Det grønne house er nu gået mod os, og vi nåede selvfølgelig at trække ham her ud, Amelis Kaltus, for den faction. Så det er altid godt. Vi kan tage ham og... begynder at bevæge ham herop og begynder at tage de her provinser tilbage. Og så har vi altså låst den ene faction, som altså var herinde i den her. Vi er warrior-like. Vi kan lige så godt gøre det. Der er ikke rigtig lige protected. Så jeg sagde godt nok, at vi ikke skulle gøre det. Vi gør det altså alligevel. Og så rykker vi herind i Casina.
Han står godt nok derinde. I don't care. Vi kan trække ham ud af provinsen ved at angribe ham der. Og så kan I se, så kommer de ud til os. Det bliver også en auto-resolve, det her, folkens. Der er ikke nogen grund til andet. Vi tager en protective decisive victory over boy-tropperne her. Boy! Og vi mister en enkelt hest og ret mange tropper. Det er fint, men vi har altså rank 5 og 4 enheder alle steder. Nogle gange har vi da også rank 6 enheder her. Og alt her bliver destrueret. Vi slår dem alle sammen ihjel. Og så fordi han stikker af, så er det vores tur igen. Og det betyder, at vi kan angribe hovedstaden. Og auto resolver også den. Og det bliver en også en balance dance. Sådan så vi ikke bare stormer ind med vores hester og dræber dem. For vi kan godt lide dem. Vi kan beholde dem. Det kan dog være, at vi mister nogen alligevel. Vi mistede en enkelt hest. Og det er lidt ærgerligt. Men udmærket. Jeg føler ikke rigtigt, at den er det værd. Nogle mener, at det er super godt for at smadre deres kultur, men når vi har så mange penge her, så kan vi stort set faktisk bare... Nej, vil vi ikke have. Så kan vi altså bare konvertere den over. Lad os tage den her, så vi får spredt noget kultur herind. Vi bliver stående herinde nu. Kan vi rekruttere nogle tropper? Spændende tropper her. Vi er jo som sagt Rome, så vi har adgang til nogle af deres tropper her. Vi mistede noget calf, det vil sige, dem skal vi lige have tilbage. De tre stykker der går vi i gang med at rekruttere. Han går højst sandsynligt efter os. Så vi besieger som sagt hans hovedstad. Bantani er kommet ind her i provinsen. Leder til vi er en lille smule forsinket på den ønskede taktik, jeg lige havde. Så det vi gør, er at vi fik rekrutteret den ene af vores dudes over. Er han mit party? Ham her, som hedder Spurious Full, det er vores søn, der er steget level. Og han er faktisk rigtig god, fordi vi sendte ham op til tutoring. Så har han de her 6% chancer for wounde enemy agents, når de altså prøver at angribe os. Han har sanitation til building cost, eller minus til sanitation building costs, det er meget nice. Han har replenishment rate til hans enheder, hvilket også er nice. Han starter med inspire, han har noget fleet morale, det er sådan lidt lige meget. Og så har han altså to rigtig fede ting. 12 til weapon til melee damage, og 12 til missile damage. En rigtig god kaptajn her. Ind i Rom. Rekrutterer enheder. Og du skal bare spamme swordsmens ud. Og ham der, han må godt stå der. Ham har vi ikke rigtig så meget brug for. Det vi gør lige nu er, at vi angriber med dig. Så vi lige stopper den reinforcements, der kommer ind fra byen af. Og så laver vi det trick her, hvor vi altså stormer ham her. Han bliver stående. Endnu en auto-resolve. Der er ingen grund til at kæmpe den her. Jeg ved godt, det er lidt trist, vi har lavet rigtig mange auto-resolves her. Vi skal nok tage Civil War'en, hvor vi kæmper mod romerne selv. Men de her battles her, hvor vi altså har så stor en chance for at vinde, det bliver altså en auto-resolve. Som I ser, så fik de bare kæmpe meget tæv. Alle hans mænd her. Der var ikke nogen af dem, der overhovedet gjorde noget som helst. Vi kunne release dem, men jeg tror simpelthen, fordi at de her... Voltski og hvad de hedder, den anden faction der, der har klaret krig på os, de fortjener ikke andet, så de bliver alle sammen slaver. Increase in rank. Så vi tager lige hurtigt, og den her rank her, og du er som sagt en researcher, og du kan få lidt mere i noget research måske. Du er en af vores scooter, og vi har selvfølgelig gjort, at du gik lidt mere op i research, det er fint nok. Lad os give ham lidt commander of men nu, når han og salt er kommet over på vores faction. Er du ved at være godt stegt? Ja. Balance dance. Goodbye. Military additions til dig. Og rykker du derop. Han griber bare. Der er ikke noget, der kan stoppe os. Danius Danicus occupy også bare den der. Faction destroyed. Så er de væk. En mindre, vi skal koncentrere os om. Og så går vi altså i gang med at konvertere det her settlement her. Vi bliver ved med besiege lige nu, fordi at han er ledet tør for food, så vidt jeg kan se. Ja, en tur tilbage før remaining. Vi bliver ved med at besiege ham. Det kan ikke betale os for os at angribe ham, så dør vi i den der. Så vi besiege ham selvfølgelig, sådan så han kommer ud til os. Vores søn her, igen, hvis du sidder derude og ikke har fået en her og godt kunne tænke sig det, og du stadig ser med på det her tidspunkt, så er der altså en Legio Ferrata her, som godt kunne tænke sig at få et lidt sjovere navn. Og det er du selvfølgelig velkommen til at skaffe. Lad os angribe den her. Burde vi sådan set faktisk have en auto-resolve. Empiric victory. I'll take it nonetheless. Bare så vi kan få fjernet lidt af hans faction her. Occupy. Increase in rank. Og hans det level. Vi skulle nok have rekrutteret lidt flere tropper. Det er helt fint. Vi kan bare lige spamme nogle mercs ind her. Så er du klar til at rykke videre i næste tur. Og det er nu, tror jeg,
Ja, nu kommer du lige op med en eller anden dum agent. Det er fint. Hvad prøver du på? Du laver nok en eller anden revolt, recite, something, something. Men det er altså nu, at vores Civil War, den går for alvor i kamp her. Boy angriber med en hær. Okay. Sejler simpelthen herned til Cinna. Vi er nødt til at kæmpe den her, tror jeg. Det kan godt være, vi ikke vinder, men det er altså en battle, vi er nødt til at tage. Han kommer med skibe, og det betyder, at vi altså skal prøve på noget sjovt her. Du er på ramming mission der. Du kan ikke ramme, det er lidt ærgerligt. Men du er på ramming mission der. Let's go. Yes, super excessive her. Det er lidt ærgerligt, at han ikke kan ramme. Han har altså muligheden på det. Lad os se her. Helt bare ramme en gang til. Vi kan bare have taget hans general ud. Det er det eneste, vi skal her. Nu bliver vi boardet. Okay, det er fint. Det er bare en stor kaos, det her. De lever stadigvæk, vores general. Han stiller level der. Så er det nu. Let's go. Kom så. Han står der alle sammen. Og det er hans mænd, der tæver os lige nu. Det er helt fint. Vi skal fremad. Det er den forkerte vej. Den vej, kom. Go, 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 go. Jeg ved godt, generalen han dør nu. Det er helt okay. Vi har tævet rigtig mange af hans skibe herude. Kom så. Sådan der. Så kan du eddersprøjte med lærte. Så døde du. Kom så. Du har vundet over mig. Det har du i hvert fald ikke. Jeg er ved at vinde. Ja. Så sejl du ind i dit eget skib. Det er super smart. Vi er stadig confident og stadig winning. Losing decisively, losing... Okay, det her skib her er bare the boss. Men vi har så også rank. Vi er så også rimelig højt level lige nu. Okay. Jamen, så fik vi sunket de skib der, så skal vi jo bare smadre ham der. Bombardier. De får bare så mange bank. Det var nok den mest sindssyge battle. Altså, vi mistede alle vores tre skibe, men prøv lige at se nogle kills, de lavede på de der light troops der, som Boy bare har spammet imod os. Og vi fik altså tævet hans sindssyge enheder forholdsvis hurtigt her. Det var dem, der lavede mest skade, men mange af de skibe, jeg prøver at se, de lavede bare slet ikke noget damage whatsoever. De fik bare tæsk. Det var sgu egentlig meget sjovt. Vi mistede ikke nogen tropper inde i byen, men de fik tæv, og svaret er, at de får kniven. Så angriber de nu. Okay, vi bliver... Hvem er det, der angriber? What? Okay, han kommer... jeg forstår ikke lige, hvad der foregår. Kommer han ud med sine mænd, eller har han mistet hele sin garrison, eller hvad sker der? Nå, anyways. Vi skal hurtigt ind og kæmpe den her. Det er vi nødt til. Det har jeg lovet jer. Jeg forstår ikke lige, hvorfor at han ikke har sin hær med. Det virker, som om det kun er garrisonen, der angriber. Here they come. Så som sagt, det er egentlig bare vores egen tropper. De er blå i faction, selvom det var de grønne, der angreb os. Men nok om det. Her kommer de altså så. Centurisene her, det er nok dem, der bliver de sværeste at slå ihjel. Og hans Roman Swordsman, som vi altså også har. Og så hans general herovre, Septimus Costa. Som er Garrison-generalen. Jeg ved ikke, hvorfor den anden her ikke angreb os, men vi brokker os ikke. Jeg ved ikke, hvad AI'en laver, men det er fint. Vi kan godt bombardere ham med de mænd der. Og så kan vi også godt lige hinche ham lidt her. Og ikke frem her. Og hvis du har tænkt dig at bare stå og kigge på, så rykker vi altså fremad. Hans commander er allerede ved at stikke af, men vi bomber ham selvfølgelig også. Pulsmadder her. Let's go. Vi bomber hans Centauri. Lad os lige få dem væk, så vi ikke laver friendly fire. Og så er det overstået. Det var lidt ærgerligt, at det var så hurtigt overstået. Vi mistede 45. Han mistede det hele. Han lavede kun 35 kills, det vil sige, at vi har lavet 10 friendly fire kills. Men
sportsenheder er også bare rigtig højt level, altså. Det er der ingen grund til at sige, at det gjorde ondt på ham. Så det var åbenbart, at han må have flyttet sin hær ud af provinsen eller et eller andet. Det kan han jo ikke. Kill them? Og hæren står stadig ind i byen. The Carthaginian slaves. A fleet of Carthaginian slaves ships arrive on your ports. The slave master requests a personal audience to ask and sell the slaves to your city. Allow him to conduct business. Okay, så får vi lov til at tage byen lige for en snotten på ham. Okay. Jamen, så rykker vi vel bare herop. Lige hurtigt. Angriber den provins der. Balance dance, decisive victory. Hey, Rate. Så vi vil bare occupy en gang til, og så får han lige lov til at stige level i sin military traditions rank. Og det bliver selvfølgelig en vanguard, og så bliver det en conqueror. Her med vores søn her, som så er der kun Nersia tilbage. Det var en forholdsvis hurtig Civil War, folkens. Og det bliver så, som sagt, alt det, vi når i dag. Tusind tak for nu. Vi ses igen til mere Rise of the Republic i næste uge. Samme tid, samme sted. Husk at like videoen, husk at subscribe. Husk, der er masser af content her på kanalen. Blot klik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Folkens, have det helt fantastisk. Vi ses meget snart. Hej hej.